I 5 dage der har vi arbejdet med målcirkler, og jeg laver sådan en målcirkel til eleverne, når vi starter skoleåret. Så gennemgår vi den igen midt på skoleåret, altså i december måned, og til sidst, når det er slut på skoleåret. Og så sidder jeg med hver enkelt elev og gennemgår hver enkelt målcirkel. Resten af klassen, de sidder og laver noget i deres bog, som de sagtens skal finde ud af, eller også hjælper de hinanden i grupperne. Og her er en kort film omkring, hvordan jeg sidder med eleverne 3 gange om året. Og Annika, vinkler er den første. Kan ikke endnu, kan næsten eller kan? Altså, der var på et tidspunkt, hvor der var sådan lidt, altså jeg kunne ikke helt finde ud af, om den var sådan over 90 eller sådan deromkring. Men nu kan jeg sådan cirka godt, så det vil jeg sige, det kan jeg godt. Det er et. Figurer, det er det med ligebenede trekanter, rektangler, kvadrater. Hvordan? Ja, det synes jeg også, jeg kan. Det kan du også. Og areal? Ja. Division? Brøkstreger? Det er jo noget, der går op i. Det er de små tabeller. Ja, det er sådan, kan næsten. Kan næsten. Deromkring. Ja. Og det var 4. Det var 4, ja. Og procent? Procent. Det er også kan næsten. Også kan næsten, ja. Brøker? Lidt det samme som division, men hvor man plusser og minus brøkerne med fællesnævner og... Ja, det er også. Det er også kan næsten, ja. Og rumfang? Rumfang. Det er der, hvor vi har kasser. Nå ja, som kasser. bliver tredimensionelle. Ja, det synes jeg også. Det er sådan. Kan næsten, Kan ja. næsten. Og koordinatsystemet? Det kan jeg godt. Ja. Så er der det med hele tal. Vi snakker om negativtal, kvadrattal, kubiktal. Og det kan jeg ikke helt endnu. Ikke helt. Det var 9. Ja. Og mål. Det er det med tid og fart og kilo og gram og kilometer og meter. Ja, det kan næsten. Ja, men tak for det. Og så husker du at gemme den her, til vi snakker om det næste gang. Ja. Ja.